Hej Signe. Hej Signe. Signe Sejersgaard. Ja, du synes, vi skulle lave en video om... Og hvad vi synes om dig, så det gør vi. Ja. Du er dejlig, Signe. Du er fucking dejlig, mand. Jeg og så elsker bare at være sammen med dig. Du er så fucking dejlig og sød og sjov, og jeg ved ikke hvad. Og... ja, du er sgu bare dejlig. Du er fantastisk. Helt vildt. Vi elsker dig. Vi elsker dig rigtig højt, og det ved du også godt. Og hey, Signe, husk lige at skrive inden. Du ved, hvad jeg mener. Skriv som en far. Ej, Signe, jeg kan ikke lade mig at tænke på det der, du ved der. Ej, det er en lang historie. Ja. Du er så smuk, du er. Du er så fucking smuk. Du er lækker. Det er noget af din skønhed med også, altså. Ja. Giv os din udseende. Ja. Og dit hår. Giv os dit hår. Nej, jeg behælder mit eget hår. Jeg gider ikke have et langt hår, det hedder bare. Nå, men fuck det. Vi elsker dig rigtig højt, og du er helt klart en af mine bedste veninder. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre uden dig. Eller nej, det gør jeg egentlig ikke, men altså, ja. Du er sød. Ja. Møs. Møs. Vi elsker dig. Ja. Møs.